Ja, men det er på grund af et rigtig, rigtig godt match. Jeg havde jo indstillet mig på, at det næste, jeg skulle, der skulle der være et, ligesom det har været indtil nu med mine to klubber, jeg har været i, der skulle der være et rigtig, rigtig godt match. Og det var ikke vigtigt for mig, at det gik stærkt. Jeg kunne godt vente, også lang tid, også år, hvis det var det. Men jo mere jeg kom tættere på klubben, og jo mere jeg fandt ud af klubben, som jeg kendte godt lidt på afstand, men jo mere jeg kom ind under huden på dem og fandt ud af, hvad de stod for, hvilke værdier der var, hvad filosofien var, og vi kunne tegne nogle tegninger af en fremtid på fælles front, så blev jeg mere og mere sikker på, at det her match, det er ikke bare godt, men det er rigtig, rigtig godt. Det passer som hånd i handske, og jeg er blevet overbevist om, at det er det helt rigtige valg, og at matchet i hvert fald er, som det skal være. Så jeg blev overbevist om, at værdier og filosofi og fremtidstanker, det matcher. Hvad er fremtidstankerne så? Hvad forventer du der dernede? Jamen, jeg forventer en meget, meget spændende tid. Træde ind i en af de største ligaer i Europa. Måske den liga, hvor der er allermest fremdrift og knald på stadions. Kommer ind i en klub, som har lavet et fantastisk resultat i år. Slutter højere, end man kunne forvente. Så man kan sige, der er ingen tvivl om, at jeg kommer ind til jobbet med, hvor der kommer til at være forventninger, specielt udefra. Det er en opstart, som er præget af VM. Det er en opstart, der er præget af, at man træder ind i Europa League tidligt, en måned tidligere, end Bundesligaen starter. Så der er nok at tage fat i, men jeg er helt overbevist om, at klubben er rolig og har vist altid, at de støtter op omkring de projekter, som er sat i søen. Så jeg glæder mig jo helt vildt til at komme i gang med det, når den tid kommer. Men jeg vil også sige, at det er svært for mig lige at stå og tale om det nu, fordi jeg er meget, meget fokuseret på de sidste dage her med Nordsjælland, og den kamp på søndag betyder meget for mig. Har det betydet noget for dig, at Mainz er en af de klubber, der ikke bare sådan smider træneren ud, fordi de taber 5 kampe i træk? Ja, selvfølgelig er det det. Det er den ledelse med Christian Heidel i spidsen som sportschef, som har siddet der 22 år. Det er den, de arbejder med kontinuitet og langsigtede planer. Det er ikke som mange andre steder. De går sin egne veje. De tror på de ting, de gør med is i maven og ro. Så selvfølgelig er det det. Både min forgænger Thomas Tuchel, som har gjort et fantastisk stykke arbejde, tog ham op fra egen afdeling. Men også før det med Jürgen Klopp var med til at tage den i Bundesliga, men også med at rykke ned igen. Det betyder ikke, at man blev fyret. Så de er jo kendetegnet i Tyskland, er de jo kendt for at være en meget rolig klub, og som ikke bare lader sig påvirke af, hvad medier og alle mulige andre de synes. De tror på sig selv og tror på den måde, de gør tingene på. Så den ro og den kontinuitet og den måde at tænke på er selvfølgelig har været vigtig for mit valg, det er der ingen tvivl om. Nu ser du, at I starter Europa League en måned før Bundesliga. Når du har fået sat dit præg på holdet, inden I overhovedet skal i gang? Nej, det bliver noget med at komme ind og tage fat i de kvaliteter, der er i holdet i forvejen, og så arbejde med spillerne og finde ud af, hvad er det egentlig, det her er for noget, hvordan ser jeg det, og så vil det jo blive en udvikling hen over tid. Så det, man ser ikke nogen store forandringer til at starte med, og det bliver stille og roligt hen ad vejen. Og selvfølgelig har jeg idéer, og det har vi talt om, hvilke idéer der er. Men først og fremmest er det at finde hen til den kvalitet, som de jo har vist, de har i forvejen, og så stille og roligt arbejde med spillet og med spillerne. Der er ikke særlig mange danske trænere, som har haft succes i udlandet. Hvorfor skal du blive en af dem? Det ved jeg ikke. Jeg gør mit bedste, og så må vi se, hvad der sker. Jeg forsøger at være ærlig og være mig selv og tro på det, jeg gør. Og en vigtig ting for at få succes, det er også at prøve at se, om man kan vælge rigtigt og vælge og afklare en masse ting, inden man starter omkring forventninger osv. Så jeg tror på, at jeg har lavet et godt valg. Og så er det så op til, det er jo ikke altid kun op til træneren, det er også op til mange andre faktorer, men jeg tror på, at jeg har lavet et valg, hvor klubben og jeg har kigget fælles på det projekt, der er foran os. Og derfor så tror jeg, at det er en god start for at få lavet de resultater og den udvikling på samme tid, som vi gerne vil i klubben. Men vi kan ikke forvente os, at du din første sæson som cheftræner for Mainz vinder mesterskabet, ligesom du gjorde her? Nej, altså det er jo, der er ikke nogen, der forventer, at man vinder noget som helst i en meget lille Bundesliga-klub, men stikker næsen frem og viser godt spil og viser resultater og aldrig nogensinde lægger sig ned for nogen som helst. Spiller chancen hver eneste gang for at vinde kampene og vise, hvem man er hele vejen igennem, og vise det spil og den tro på egne evner. Det er det, der forventes.
hvor man lander hen i tabellen, det er jeg vil ikke sige, det ikke er vigtigt, det er det selvfølgelig, men det vigtigste er, at vi er fast i troen og fast i måden at gøre tingene på, og det er sådan set det, og så må vi selvfølgelig altid efter at vinde skidtet, det gør man altid.